Hej Nioh, og velkommen til en ny video her på kanalen. I dag er det ikke torsdag, men vi kører så en transfer torsdag på bagkant. Og det gør vi simpelthen, fordi jeg troede, at det ville være smart at køre hjem efter E-Superligaen i onsdags. Og der var også lige lidt halvøj bagefter. Og jeg var simpelthen for træt og endte med at sove ved Nyborg togstation i min sovepose. Så det gør vi en anden gang. Vi får filmet onsdag, og så spiller det. Ja, for fanden. Vi lærer dig. Der var også et problem, Mathias. Altså, vi lærer, ikke? Det er en proces. Ja, ja, for helvede. Det kommer. For fanden. Det kommer. Vi glemmer ikke YouTube, og vi håber heller ikke, I glemmer os. Så husk at like, subscribe, hop ind på Instagram, følg os derinde. Det betyder uendelig meget. Vi er så tæt på 50.000. Og så alligevel ikke. Vi mangler alligevel lige en 700-800 gutter. Ja. Men fortæl jeres venner om det. Vi vil så gerne. Ja. Ja, for fanden. Og så tænker jeg ellers bare lige, vi kan snart sige, at i dag kommer det til at handle lidt om måske nogle danskere, der skal til Real Madrid eller Barcelona. Måske handler det lidt om en nordmand, som der måske skal til Real Madrid eller Barcelona også, og nogle andre steder. Måske en argentiner, der måske også skal til Barcelona. Der er gang i den. Ja, der er rigtig meget Barcelona, og jeg forstår det ikke, for vi har ikke nogen penge. Men lad os bare køre intromelodien, selvom det er rent. Nu er det transfer torsdag igen. Transfer torsdag igen. Nu er det transfer torsdag igen. Transfer torsdag igen. Vi hopper direkte ind i den første transfer nyhed rygte, fordi man skal lige tage det her med et grans salt, fordi det er Daily Star, Daily Mail, der har skrevet det, men jeg synes, det var spændende alligevel, fordi Liverpool, de har ikke helt fundet den her Liverpool centerforsvarsspiller erstatning, som de måske havde håbet på. Det går ikke super godt for Kabak i Liverpool, og ham her Davis, eller hvad pokker han ned, som de fik super billigt. Det er heller ikke lige manden. Men ifølge Daily Star, Daily Mail, igen, lige tage det med et lille gram, så er Ibrahima Konaté, altså fra Leipzig, i gang med lægetjek, og skulle allerede have bestået de første par lægetjeks. Og altså ved at færdiggøre kontrakten, så han til sommer bare siger farvel Leipzig og hej Liverpool. Og det synes jeg, det virker en lille smule spændende. Hvad jeg kunne læse mig frem til, så er der på en friklubsklausul på omkring 40 millioner euro på Konaté. Og det skulle Liverpool altså være klar til at indløse, og så kan Leipzig altså ikke sige noget til det. Så handler det hele om Konaté og hans agent, om de kan blive enige med Liverpool. Leipzigs direktør Markus Krosche, det tror jeg, man sådan udtaler det, han har altså gengæld været ude at sige, at et Liverpool-skifte for Konaté, det kommer altså ikke til at ske, men de kan jo ikke sige nej, hvis der er en friklubsklausul. Så det er lidt spændende på, hvad der kommer til at ske i Leipzig, og de mister begge deres centerbacks i et vindue. Ja, men de har jo helt godt det altså. De har lige købt Simakan, var det ikke det, han hed? Jo. Og Guardiol. Så i princippet så har jeg hentet to erstatninger. Men jeg tror også, jeg så den faktisk fra Fabrizio, som måske retweetede. Det kan være. Og skrev correct, eller true, som man altid gør, hvis han ikke lige har mere at sige. Og jeg tror faktisk også, jeg har set Christian Falk. En tysk Fabrizio, bare delight. Ja. Så det er skidespændende. Jeg ved jo ikke, Kabak, er du sikker på, at han ikke har gjort det godt? Han har jo lavet et par fejl, men det er jo fordi, han er tyrker, så vidt jeg husker. Og ikke den bedste til engelsk i verden. Og så spiller han ved siden af en Fabinho blandt andet, en Henderson, som er god til engelsk, men måske ikke så god til tysk eller til tyrkisk. Og en Alisson bagved, som måske heller ikke er den bedste til engelsk, og i hvert fald slet ikke kan tysk eller tyrkisk. Så der har været lidt kommunikationsfejl. Det har blandt andet kostet et par mål, hvor Alisson har set dum ud. Så jeg tror, at han har gjort det fint nok, men jeg tror ikke, han har gjort det godt nok til, at man gider at købe ham permanent. Okay. Jeg troede faktisk, at han havde gjort det godt. Vildt nok. Ja, spændende. Jamen, skriv ned i kommentarfeltet, hvad I tænker om det. Det skal sikkert nok være, at jeg tager mega meget fejl, som jeg plejer, og skal nok få høvel for det i kommentarfeltet. Men hvad jeg har set, jeg synes alligevel, at jeg har set et par Liverpool-kampe, så har det ikke set så sindssygt godt ud, som man måske havde håbet. Nej. Nå, men du fik lige nævnt målmand, og vi skal også have sådan noget målmandssnak, fordi at Donnarumma, han har kontraktudløb, og der er rigtig mange klubber, der gerne vil have ham. Og en af dem er din klub, Manchester United, så er der også Chelsea, og så er der også Juventus og Real Madrid, som der alle sammen skulle ud efter den her vanvittige
vanvittigt talentfuld målmand. Han er vel stadigvæk kun i starten af 20'erne. 22, jeg læste op på ham tidligere. Det er fuldstændig crazy, og han har spillet så mange kampe. Han har spillet siden han var 16 år gammel for AC Milan, ikke? Jo. AC Milan har tilbudt ham 2 kontrakter, han har sagt nej til. Det virker ikke umiddelbart til, at han har tænkt sig at blive. Og hvor skal han så hen? Hvad tænker du? Det handler om penge. Det handler om ikke. Ja, 100%. Altså, hans agent er ham der Mino Raiola, som jeg synes er en kæmpe tosse. Han er dygtig, men han er en kæmpe tosse. Og han vil have sin, bonus. Så han skal et sted hen, hvor der er masser af penge til Donnarumma, og specielt også Mino Raiola. Mit umiddelbart bud, jeg tror, han bliver i Italien. Så det er sgu det er sgu nok, i stedet for Slaske måske. Altså i stedet for, jeg kan ikke udtale noget navn, så jeg siger Slaske. Første målmanden fra Polen og Juventus. Fordi det virker som om, at Buffon er på vej væk. Så det kunne godt være, at man er i gang med en lille rokade nede i Juve. Ja, jeg havde også 100% bare tænkt Juve hele vejen igennem. Det vil give 100% mening. Altså, der er så meget indhold nede i Serie A. Det er altid bare sådan, så tager de Inter Milan, så tager de AC Milan, så tager de Juventus, så kører de tilbage igen. Altså, Zlatan har nok også været hele vejen rundt, ikke? Jo, jo. Og der er mange flere før Zlatan også, bare lige for at sige det. Det er ikke bullshit. Der er mange, der gør det. Altså, ja, det er rigtigt. Han har også været alle tre klubber, jeg lige nævnte de før. Ja. Så det er meget sådan, det foregår nede i Italien, og med delejerskab, og jeg skal komme efter, der skal jeg. Så jeg tror helt klart også, at han ender i Juve, hvis han ender med at skifte. Men jeg kunne også godt forestille mig, at han gerne selv faktisk ville blive i AC Milan. Men jeg tror, det er Mino Raiola, som du også lige var inde og nævne, der godt kunne finde på at sige, Marker Mistat, vi skal have noget money. Ja. Så det er spændende, og så er det også spændende, hvad så der skal ske med Ljungdahl. Han har været op og snuse til førsteholdet, hvis man ikke kender ham. Ung fyr, kom fra Vejle, hvis jeg ikke tager helt fejl. Korrekt. Står nede på deres Primavera-hold, og ham vil jeg rigtig gerne se på førsteholdet dernede. Så han er nok ikke den næste i rækken, men han har været op og sidde på bænken en gang imellem. Så han er ikke langt fra, og det kunne altså være rigtig fedt med Ljungdahl på kassen, Simon Kjær i forsvaret, og lad os nu bare få nogle flere derinde. Altså, Damsgaard, Skålsen, lad os gøre det. Det kommer vi til lidt senere. Det synes jeg i hvert fald er spændende. Donnarumma, hvor vi gerne have hen? Juve, Real, Chelsea eller United? Vi hopper videre til lidt tilbage til engelsk fodbold, og lidt tilbage til tysk fodbold også, fordi en sydkoreansk spiller i Hongmin, er det ikke sådan, man siger det? Han hedder Hongmin Son. Ja, man skal lige have sådan lidt Asian vibes. Man skal have lidt Asian vibes, ikke? Han har tidligere været i tysk fodbold, i Leverkusen, inden han kom til Tottenham. Og nu er der altså en Bayern München, som skulle være i gang med at snuse lidt til en Son. Fordi London-klubben Tottenham skulle altså være i gang med en kontraktforhandling og komme med et kontraktudspil til Son, som skulle lede på en 5-årig aftale til en værdi omkring 200.000 pund om ugen. Og det skulle Bayern München altså være klar til at kunne gøre bedre og matche. Så det sætter lidt spørgsmålstegn til, skal sådan blive i Tottenham, eller skal han tilbage til Tyskland, og se om han kan gøre lidt dernede. Det virker som om, at Bayern de har ret stor succes med mange af de kanter, de har dernede. De har mange gode spillere, og har haft mange fine spillere igennem tiden, så det kunne godt være, at sådan han lige skulle tage et step væk fra en Tottenham. Og lige til afslutningen, jeg skal høre dine tanker, så tror jeg, det kommer meget an på Harry Kane, og hvad der kommer til at ske med ham. Smutter han, så smutter Son også. Ja, det kunne godt være. Men på den anden side, smutter Kane, så kan man vel ikke også sende Son væk med det samme. Altså, det vil ikke give en Levy. Nej, det vil det ikke, men det kommer an på, hvis Bayern kommer ud og siger, hey, vi giver 75-80 millioner, så tror jeg ikke lige, hvad han sidder og tænker. Nej, det gør vi ikke, fordi... Men det er ikke... bare heller ikke en Bayern. Altså, det gjorde de med Hernandez, og det er jo ikke, fordi det er gået super godt. De har haft mere held med dem, da de henter lidt billigt. Ja, det er rigtigt. Jeg kan ikke huske, hvad de gav for Sané, men jeg føler ikke, det var helt billigt i forhold til, altså... Det var heller ikke meget. Var det ikke det? Nej, det kan godt være, det er mig, der husker forkert. Men lige meget hvad, i hvert fald, jeg synes, det er spændende. Sådan tilbage til Bundesligaen og tilbage til Bayern, så han kan få nogle trofæer under bæltet. Og så må vi se, hvad der sker. Altså, om Tottenham de er klar på både at slippe Harry Kane og Son, eller om det kun bliver en af dem. Fordi Tottenham står ikke super godt stillet med Mourinho lige nu, og hvordan truppen ser ud, specielt ikke, hvis de mister en Harry Kane, for han har godt nok været vigtig for dem denne sæson. Ja. Son til Bayern, det ville være fedt. Son er jo en spiller, jeg rigtig gerne vil have til Barcelona.
Både på grund af spillet og hans karakter, men også bare marketingsmæssigt. Ja, jeg skulle sige, han er asiat. Det er et stort marked. Det er nemlig også det, og det skulle være grunden til, at jeg godt kunne se, at Bayern ville smide rigtig mange penge efter ham, fordi så får de altså bare hele det asiatiske marked. Ja. Pisse spændende, og jeg synes også, det er mening. Jeg synes, Son, han er så vanvittigt dygtig. Helt enig. Så koldt blodet. Det kunne være, sorry til alle jer, Tottenham fans side, men det kunne være pisse nice. Også for ham. Det kunne være spændende. Der skal ske noget nyt i Tottenham. Det er jo ikke fungeret endnu med de spillere, de har. Jeg ved godt, de bliver ved med at hente nye spillere ind, og de ser stærkere og stærkere ud, men alligevel så falder de jo igennem hvert år. Altså, det er jo, Tottenham vinder Premier League i år, og så vinder de ikke Premier League i løbet. Så er det jo skændt nu længere, sikkert de kommer med til at spille Champions League næste sæson. Så der skal ske noget. Om det så det bliver ikke en ny træner, det har de ikke råd til. Men der skal ske et eller andet i den trup i hvert fald. Ja. Jamen, jeg er helt enig. Jamen, så til nogle danskere, som der var i landsholdslejren, podcasten, som DBU de laver. Og det var Damsgaard og Andreas Gård Olsen, som der var derinde sammen. De er jo gode kammerater fra Nordsjælland-tiden, og de er begge to nede i Serie A lige nu. Og så har de været fuldstændig outstanding på den her landsholdssamling. Hold kæft, hvor er det lækkert. De siger så, jeg tror det er Andreas Gård Olsen, der starter med at sige, at han synes, det kunne være fedt med Barcelona. Og så Damsgaard, han siger, eller Real Madrid. Og det synes jeg jo er lidt sjovt, fordi det er jo store tanker, men når man så ser, hvad de går ud og præsterer, jeg ved godt, det er Østrig, jeg ved godt, det var Israel, jeg ved godt, det var Moldova, men stadigvæk, altså som jeg også skrev ind på vores opslag, Tyskland tabte til Nordmakedonien, alle kampe er svære, det er noget andet, når man spiller landshold, altså der bliver der kæmpet for trøjen, så det er lidt spændende. Med de her to drenge her, jeg tror dog umiddelbart ikke, og det siger med den største respekt for de to, at Barcelona eller Real Madrid er stedet, de skulle hen. Jeg kunne dog rigtig godt, det var også derfor, jeg lige nævnte AC Milan før, jeg kunne rigtig godt se dem tage skridtet om et år eller to til en klub som AC Milan. Og så ved man ikke, hvad der kan ske bagefter. Men hvad siger du til det? Jeg er helt enig i, lige nu er det i hvert fald ikke det rigtige spring at komme til en Real Madrid eller en Barcelona. Der er desværre for mange unge talenter, som virker til at have en kæmpe lys fremtid i møde, men så bare lader slå igennem, fordi der er så stort pres på spillerne. Så ja, kom ud til en klub, og så sørg for, at de spiller europæisk hvert år. Altså folk undervurderer det virkelig, hvor vigtigt det her europæisk er, selvom det kun er 6, 8, 10 kampe om året. Hvor vigtigt det er at have de her Champions League og Europa League kampe med sig i tasken. Så jo, AC Milan er et godt bud. De er godt på vej. De spiller flot fodbold, der var ganske fint med i Europa League i den her sæson. Så jo, AC Milan er et godt bud. Det vigtigste for mig, det er bare, at de bliver ved med at udvikle, og ikke sådan ligesom går i stampe. Når toppen i Bologna og Sampdoria, og så ligesom det. De skal videre, både for deres egen skyld, for danske fodboldfans skyld og for landsholdets skyld. Så vi kan blive ved med at udvikle, og forhåbentlig vinde EM på et eller andet tidspunkt. Men det er jo det. Prøv at tænk, hvis de lige går hen og bliver profiler på de to hold det næste halvanden, to år. Tager skridtet op til en af dem, der har det sjovt i Serie A, ikke? Ja. Så kan man godt begynde at snakke om, at hvis de så stadigvæk kan blive med at være med i toppen på de hold, ja, så bliver det rigtig sjovt. Jamen, så er det jo det, man kan begynde at snakke om, også om top 10 holdene. Altså Real Madrid, Barcelona, United, ja. Liverpool, alle de andre hold, ikke? Det er lidt for tidligt nu. Eller at lave en Haaland, for det skal vi faktisk også. Lad os bare komme ind på det, fordi Haaland, han er jo på en Tour de Fis lige nu, sammen med Mino Raiola. Eller Haaland er faktisk ikke med, eller Papa Haaland er. Alfie, er det ikke dernede? Fuldstændig vanvittigt arrangement. I dag, torsdag, hvor vi filmer den her, der kommer det ud af gode gamle Papa Haaland og Mino Raiola. De bare flyver rundt, første klasse højst sandsynligt, har det godt, får lidt kaviar, får lidt panje. Så lander de i Barcelona, går ind, får en god snak. Hey, hvad kan I tilbyde? Alle overskrifterne siger, Haaland til Barcelona. Ja. Jeg har 40, der skriver i min indbakke. Har I set Haaland til Barcelona? Den er kun for det er så dumt. Og så går der 2 timer, og Fabrizio Romano siger, ja, men det er positivt. De kan godt betale lønnen, og Laporta er glad. Og så bum, så dukker de op i Real Madrid. Ja, men nu er de til møde nede ved Papa Pérez dernede. Nå, okay, sygt nok. Og så, der var positivt nede ved Real Madrid. De vil også gerne være med i det her. Bum, så dukker det op, at han har et fly i morgen til England. Han lander i London i morgen. Ja. Så de er simpelthen bare lige på en tur. Hvem kan give os lidt penge? Ja, det virker som om, at det er turen til London, som du siger. Hvor de skal snakke med Chelsea og United. Og så tager de den sidste tur op til Manchester og skal snakke med City.
Det bliver spændende. Og ja, jeg sagde United i London. Det er fordi United er hovedkontor i London. Til alle jer, der sidder nede i kommentarfeltet, og skulle til at give mig en sviner. Men ja, det er spændende. Det virker som om, at de bare er ude for at scout markedet lidt og få Dortmund til at komme ud med en pris. Altså, Dortmund har været meget hemmelighedsfuld om, hvor meget og hvor lidt der skal gives nu, og de virker ikke helt som om, de rent faktisk har lyst til det. Så det virker ligesom også som om, at de prøver at presse Dortmund, som de prøver at finde ud af, hvor der er flest penge. Ja, men vi snakkede om det. Var det faktisk ikke sidste transfer torsdag, hvor vi snakkede om det her med, at hvis der ikke er Champions League næste år, og jeg kunne godt forestille mig, at min Raiola, han har været en bandit og smidt ind i kontrakten. Hvis der ikke er Champions League næste år, så starter jeg altså forfra med den her frikøbsklausul. Mm. Og det kunne godt være sådan en ting, der ikke er nogen, der ved noget om. Ja, 100%. Og det var noget, jeg begyndte at tænke i dag, fordi at der er ikke nogen, der kommer til at betale det, som Dortmund er ude at sige, de vil have. 150 millioner euro. 1,1 milliard. Det kommer ikke til at ske. Ikke i det her marked her. Ikke i den her tid i hvert fald. Nej. Så det skulle være fordi, at min Raiola, han har været en legende igen. Altså, han er jo han er bare en kæl. Han er skideirriterende. Men lidt ligesom, at jeg skrev på Instagram den anden dag, Marcuso, han er så god tv, fordi han er skurken. Ja. Og det er lidt det samme med min Raiola. Altså, han var ude her, det var faktisk i den her uge her, han er ude at sige, at den bedste kompliment, han har fået, det var, at Sir Alex Ferguson ikke kunne lide ham. Mm. Det kan jeg godt forstå. Altså, det kan jeg godt forstå. Den gen skal jo ikke være bedste venner med hverken, altså skal jo ikke være bedste venner med trænerne og klubben. Altså han skal jo arbejde i spillerens sted og sørge for at spilleren får det så godt som muligt. Han så lige hiver en stor paycheck ud til sig selv. Det er jo hvad det er, men det kan han jo ikke mere, heldigvis. Han er en kæl. Men hvad tænker du? Hvis du bare lige hurtigt skulle sige, hvor tænker du at han vil passe allerbedst hen? City. 100%. Ja. Vi kommer ind på det lige om lidt, hvorfor han lige præcis kommer til at passe så perfekt ind i City. Men Pep Guardiola er en af de bedste trænere i verden. På overveje, hvor meget han ville kunne danne på en Haaland. Han har larmet med de store spillere, med de største spillere i verden, og nu kommer der bare fremtiden. Han har masser af guf og lejeri rundt om sig, som kan sætte Haaland op. Hurtige kanter, en Phil Foden, De Bruyne bagved til at lægge afleveringerne. Tag fokus fra ham, så det ikke alt som er Haaland. Nå, jeg tror, det bliver farligt. Og det, jeg får lidt dårligt med tanken, kan jeg godt afsløre. Jamen, jeg tænker, og nu kommer folk bare til at sidde og sige, jamen, du er Barcelona-fan. Men jeg tænker faktisk, umiddelbart, Barcelona vil være et rigtig godt bud. Ikke fordi, at, altså jeg kan jo sagtens se, at han vil passe bedre ind i City, men fordi, at Real Madrid højst sandsynligt får Mbappé. Mm. Og hvis man skulle snakke om, hvad La Liga nok også gerne vil gøre, og jeg tror, det er den her måde, at Barcelona skulle få råd til en Haaland, det skulle være, fordi La Liga ender med at gå ind og sige, vi hjælper jer på en eller anden måde. Mm. Om men det er jo korrupser. Hvad? Det er jo fucking korrupser. Nå, det er der flere ligaer, der gør. Altså, jeg er enig. Men altså, det er bare, altså, det er jo, så er det begyndt, det er ligesom det her financial fair play, som du i for FIFA snakker om. Ja, præcis. Det er bare sådan, altså. Men det er det, jeg mener, altså 100%, der kommer sådan noget der, og hvis La Liga gerne vil tilbage på toppen, fordi at nu har jeg jo sagt det her hele vores levetid, at La Liga stadigvæk var den bedste. Vi er blevet overhældet af Premier League nu. Officielt? Altså, jeg mener, vi har præcis lige mange point, men I har flere point i år. Så på det punkt, der er I så nummer et, fordi I har flest point i år. Det er jeg rimelig sikker på. Det var det sidste, jeg kiggede. Ja, jeg er inde og kigge nu. Er jeg ret, ikke? Jo, vi har præcis det samme point, men fordi England har gjort det bedste, de får en gang i år, så er de etter på linjen. Ja, og jeg havde ikke lyst til at sige det, og jeg har ikke sagt det i lang tid. Nej, jeg har ikke lagt mærke til det, hvis du ikke havde sagt det. Nej, det vidste jeg godt. Det er sådan noget, jeg sidder og går ind og kigger på, og så begyndte jeg at græde den anden dag. Ej, jeg græder selvfølgelig ikke, men det er sådan noget, der gør mig ked af det, og jeg er helt sikker på, at det er også sådan noget, der gør La Liga-præsidenten ked af det. Så hvis man på en eller anden måde kan sørge for, at Barbefar og Haaland, de kommer til La Liga, og også bare, altså, den star power, de to vil have, de reklameindtægter, man kan få tv-penge, alt det her, ja. Det vil gå op i en højere enhed. Men selvfølgelig, det er også sådan, at Haalands far har været City-spiller. Han vil jo nok gerne tilbage. Guardiola er en kæl, som du sagde. Alle de her spillere, der kan sætte ham op. Hmm. Alt er skræddersyet til ham der. Men hvis man tænker på, hvad der vil være den fedeste historie, så ville det være, jo, hvis, ligesom Ronaldo mod Messi. Ja, på den måde, ja. Det,
Det er det, jeg tænker. Nu tænker jeg ikke på, hvad hedder det andet. Hvis man tænker på, hvilken historie, der bliver fedest. Så vil det nok være også United og City. Ja, det vil også kunne noget. Men det vil aldrig ske. Nej, det vil det ikke. Men ja, det vil være fedt. Det vil være nice. Det vil få, og det no offense, men altså El Clasico er blevet lidt kedeligt, efter hun aldrig smuttede. Så ja, det vil få noget af det tilbage, ligesom gejsen i det. Som du siger, ligesom meget en drøm der, så kommer Mbappé og Haaland aldrig til at spille i samme liga, medmindre de bliver lige liga. Altså jeg tror ikke på, at Mbappé skifter til United City eller Liverpool eller nogen andre engelsk klub. Haaland kunne jeg bedre se det, men Mbappé kommer aldrig til England. Han er simpelthen for glad for varmen, og skal slet ikke op til regnfulde England. Det tror jeg simpelthen ikke på. Nej, men det er nemlig også det. Jeg kunne ikke forestille mig, at han spiller i England. Nej. Det kunne jeg simpelthen ikke. Nå, jamen har du en sidste en? Jamen, jeg føler også lidt, at vi skal snakke om Aguero. Fordi den forgangne uge, der har han været at sige, at han er færdig i City. Han forlænger ikke. Han skal prøve noget nyt. Og det er der mange, mange fans, der har haft det lidt så mod med. Jeg har blandt andet, selvom jeg er United-fan, så har jeg det også lidt. Jeg synes sgu, det er ærgerligt. Men det giver mening. Han har været meget skadet. Han har ikke gjort det så godt. Så nu er spørgsmålet, hvor han så skal hen. Altså, der er snak om, han skal til Juventus. Der er mange, der siger, at han er den perfekte signing for Juventus. At komme ned og lidt gå med Carlos Tevez fodspor. Kom ned sammen med Ronaldo, ligesom få gjort det her perfekt. Så er der snak om Barcelona, link til Messi. Og så er der sidst, men ikke mindst, snak om PSG. Og jeg ved ikke, hvad du tænker. Hvad for en klub du helst er om i, eller hvad for en du tænker, der er bedst for ham? Altså, umiddelbart vil jeg sige noget italiensk. Og det skal vi nok også få hate for. Men igen, man kan bare gå ind på UEFA's koefficientliste. Den italienske liga er nemmere. Mm. Han har været meget skadet. De går ikke lige så hårdt til den dernede. Selvom det er, altså i gamle dage var det en liga, der var benhård, taktisk og forsvarsmæssigt. Det er det bare ikke mere. Så jo, jeg kunne også se ham i Juve, men hvad så med en Morata? Så køber man ikke ham fri alligevel. Nej, det gør man 100% ikke, hvis han kommer så. Det er nemlig det. Så den er svær. Men der er mange klubber dernede, jeg synes, der kan kunne være fed i. Han kunne også være fed i Roma, som der har været ude at kigge efter en Lacazette, ikke? Så de er jo tydeligvis ude efter en angriber. Ja. Og der vil jeg da, i min optik, jeg vil da hellere have Aguero, end jeg vil have Lacazette. Det vil jeg da også. Også selvom han er ældre. Det vil jeg, men jeg tror, at Lacazette er en bedre fremtid. Ja, ja, fuck fremtiden, mand. Ja, ja, det er rigtigt. En ting, der også jeg også læst, og jeg kan ikke huske, hvad det er for en klub, men jeg gætter på, den er argentinsk. Men kan det bare være en klub, der hedder Independence, eller sådan noget, den stil nede i Argentina? Independiente. Ja, den læser jeg også om tidligere, og det kunne jeg godt forestille mig. Altså, man har tidligere hørt om de her sydamerikanske spillere, som kommer tilbage fra Europa, og så er de bare gud. Altså, det tror jeg godt, det tror jeg kunne være godt til ham. Altså, han har været en kæmpe stor i Europa, kæmpe stor i England. Han har penge at komme der. Ja, han kan godt komme ned, og så kan han lige være show-off og levere god underholdning. Mærk dramaet, mærk kulturen, og så om et par år, så kan han lige tage til MLS et år, og så kan han stoppe. Ja, det er sgu spændende at se, hvad der sker med ham. Jeg så også lige Guardiola, han var ude at sige. Har du set det citat? Nej, det tror jeg ikke. Maradona, han tog Italien med storm. Messi, han tog Spanien med storm. Og Aguero, han tog England med storm. Ja. Og det er jo rigtigt nok. Altså, han er en legende. Og hvad fanden var det? Det var der også en, der sagde i dag. Det er ham der... det ved du godt, hvad med. Oasis-fyren. I said maybe. Ja, jeg ved ikke, hvad han hedder. Jeg skulle til at sige James Blunt, men det var ikke James Blunt. Nej, det kan du ikke. men han er et eller andet city dude. Han har skrevet deres sang, den der Blue Moon. Og nu er jeg overhovedet ikke sikker på, det den hedder. slag mig i kommentarfeltet, hvis jeg tager fejl. Men han var ude at sige, at det var sjovt, fordi at Phil Jones kom til United samtidig med, at Aguero kom til City. Og Sir Alex, han var ude at sige, at han var sikker på, at Phil Jones han blev den bedste forsvarsspiller i ligaen. Og der er ikke nogen, der har tænkt sig at sætte en statue op af Phil Jones. Men der er snak om, at Aguero han får en statue, og han er en klublegende. Så det synes jeg også var lidt sjovt. Og han er genial. Altså, man kan ikke sige noget om Aguero. Han er vel, altså, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men han er vel den bedste ikke-europæer, der nogensinde har spillet i England. Altså...
Jeg var sgu til at sige, at han var en af de bedste ikke-englændere, som har spillet i Premier League. Og så skal jeg nok høre fra Arsenal-fans, at Henri er bedre. Jeg sagde en af, af de bedste. Jeg sagde en af de bedste. Jeg sagde ikke, han var den bedste. Men altså jo, altså som United-fan, altså det eneste, jeg ikke kan lide, det er Aguero, for det er for 12-13 sæsonen, hvor City vinder. Men ellers jo, så har jeg så meget respekt for Aguero, og jeg er faktisk en af de City-spillere, jeg rigtig godt kan lide, og har rigtig godt kunne lide. Han er også fed. Han er så dygtig, han er super dygtig. Og så han er mega nonchalant. Jeg ved ikke, om du har set det billede, hvor han skulle stream på Twitch, og så brugte han en af hans Player of the Month-trofæer til at sætte to fædre på. Altså, det fortæller bare alt om ham. Jeg synes, det er så nice. Ja. Der er en kæmpe kage. Nå, jeg tænker faktisk, det var det for den her video her. Den blev også lang. Den blev også lang. Og det håber vi, I kan lide. I kan sidde og fyre op for en FIFA-kamp, eller et eller andet. Det har I jo nok gjort, hvis I nåede hertil. Jeg tænker, I kan se slutningen, før I ser starten. Men til næste gang, hvis videoen er lang, så lav et eller andet imens. Gør det. Og ellers var der ikke meget mere at sige, end husk at følge selv på Instagram. Husk at følge mig på Instagram. Husk at følge fodboldjord på Instagram. Husk at følge det her arrangement på YouTube og Instagram og alle andre steder. Tjek hjemmesiden ud. Gå ind og køb noget merch. Hvis I købte mundbind som de allerførste, så skal de i hvert fald skiftes ud nu. Der er gået 60 dage i hvert fald. Ellers har jeg ikke vasket dem nok. Og så er de også ulækre. Det er de også. Der er ikke meget mere at sige end kig i de ordre.